Hej, vi er gruppe 14, og vi vil gerne fortælle om Decorator Design Pattern. Så Decorator Design Patternet går i al sin simpelhed ud på, at man bygger wrappers til en klasse, når nu man vil udbygge dens funktionalitet. Så i det eksempel, vi har her, for eksempel, der har vi en mand herover, der fryser. Så kan vi udbygge hans funktionalitet ved at wrap ham i en trøje. Men når det så begynder at regne, så har vi brug for endnu mere funktionalitet, og så kan vi wrap ham i en regnjakke. I programmeringseksemplet herover, der kan vi se, at vi har en data source, som har to specifikke klasser. Det er meget vigtigt, at din decorator-klasse og din grundklasse, de har samme type. I det her tilfælde en interface. Det kan også være en abstrakt klasse. Så du kan tage din data source ind som en variabel i din decorator, og at du også kan tage en anden decorator ind. Derfor er det meget vigtigt, at de har samme type alle sammen. Så lad os sige, at vi gerne vil udbygge funktionaliteten af vores file data source i det her tilfælde. Så kan vi tage og wrappe den i en encryption decorator, for at give den noget encryption funktionalitet, hvis det er det vi ønskede, eller en compression decorator, eller begge to, hvis det er det vi har lyst til. Decoratoren er rigtig smart at bruge, når nu at man vil udbygge funktionaliteten af en klasse uden at lave om i den. Så og man måske ikke ønsker at benytte arv og skal til at, lad os sige, lave vores grundklasse om til en abstrakt klasse, så vi kan arve fra den, eller skal til at lave flere klasser, der har den samme grundfunktionalitet med forskellige funktionaliteter i. Så kan man i stedet for nøjes med at have en klasse med en funktionalitet, en anden klasse med en anden funktionalitet, tredje klasse osv., og så wrappe dem i hinanden, alt efter hvad man har lyst til. Det kan være lidt bekosteligt, kunne man godt forestille sig, i forhold til ydeevne, fordi at man kommer til at have en masse instanser af klasser, som bygger på hinanden. Her kunne man jo for eksempel, hvis vi sagde, at vi hver gang vi skulle bruge en file data source, skulle have begge her med, ville det nok give bedre mening at have dem med inde i file data source, og dermed undgå at skulle have 3 instanser af klasser, vi skal til at lave. Yes. Hvis vi tager og sammenligner den med nogle andre designprincipper, så kunne man sammenligne den med Chain of Responsibility for eksempel, hvor man i stedet for at wrappe en klasse i andre funktionalitetsklasser, så tager og laver flere klasser efter hinanden, som har funktionalitet, der bygger ind i hinanden og bygger sammen. Men igen, den kræver, at man ændrer i grundklassen, så hvis det ikke er ønsket, så kan det for eksempel ikke være en mulighed. Man kan også bygge den sammen med et adapter design, hvis man har lyst til at tilføje noget adapter funktionalitet. Så kan man lave en adapter wrapper og lægge ud omkring ens program, ens klasse. Og så minder den rigtig meget om den, der hedder et composite design, hvor man også har en masse klasser, der bliver wrappet på en lidt anden måde inde i hinanden, som har samme type. Men forskellen er, at i et composite design kan en klasse godt have flere underklasser, hvor i decoratoren, der tager man kun en klasse ind som en variabel og bygger videre på. Yes. Det er rigtig smart til at følge nogle solid principper, især single responsibility, fordi at man netop kan have en masse små klasser med funktionaliteter, der bygger ind i hinanden. Også i forhold til open close, du kan bygge videre på din klasse uden at skulle til at lave om i den. Ja, hvis man har mange decorators, der bygger oven på hinanden, kan det godt begynde at blive komplekst. Og man skal jo helst ikke gøre dem, så de er afhængige af hinanden, kan man sige. Og derfor kan man ende med en stack af wrappers, der kan blive et problem at fjerne. Og så skal man selvfølgelig altid sørge for, at ens wrappers ikke interagerer med hinanden på den ene eller den anden måde, at funktionaliteten for eksempel ændrer i den samme fil, eller så lignende. Skal man ligesom have styr på, hvilke wrappers man lægger på sine klasser, og hvad funktionaliteten er i hver af dem. Yes.
I vores eksempel, der har vi valgt at implementere det som en kaffebar. Black Coffee Company kalder vi det. Hvor vi har grundlæggende et coffee component, som vi her bygger nogle grundklasser på. Americano, Caffè Latte, Cappuccino. Lad os sige, det er de almindelige kaffer, vi laver. Men nu vil vi gerne have tilføjet ting til vores grundkaffer. Selvfølgelig uden at lave om i dem. Og derfra har vi lavet en coffee decorator, som så kan dekorere din kaffe, udbygge kaffen med nogle forskellige ting. Og jeg vil faktisk lige, fordi jeg optager, så bliver jeg lige klikke igennem det hele for at gå ud. Men har vi et eksempel her. Hvad foregår der? Sådan der. Hvor vi starter med at gå ind i vores coffee components. Vi har valgt at implementere coffee components, som her er den øverste klasse, som en abstrakt klasse, fordi vi har nogle funktionaliteter, der går igen i dem alle sammen. Get name, get size, set name, set size osv. Add costs. Og den funktion, vi udbygger funktionaliteten på, det er den, vi kalder for brew coffee. Så i den abstrakte klasse er den ikke defineret, selvfølgelig. Men hvis vi går ind i nogle konkrete klasser, og vi tager vores Americano component, så har vi her overridet brew coffee med noget funktionalitet, som er brewing Americano. Det vil måske mere være en signal, der bliver sendt over til en maskine, der siger, at den skal lave en Americano. Men lige her, der skriver vi det ud. Så vi kan lave et Americano, få den til at lave den. Og så hvis vi går ind i vores coffee decorator, så kan vi se, at den er også af typen coffee component heroppe. Og den har en constructor, som tager et coffee component ind. Og hvis vi kigger på det specifik decorator, så har vi her vores milk decorator af typen coffee decorator, som igen overskriver brew coffee. Og den kalder selvfølgelig først basekaffen. Så jeg har lavet et lille eksempel hernede, hvor vi laver en Americano component, og så laver vi en milk decorator, som tager Americano ind som et argument. Og så kalder vi kun brew coffee hos milk decoratoren, men som vi kan se her, så bliver den også kaldt i Americano. Så den starter med at brygge Americano, tilføjer mælk, og så behøver vi kun at kalde den en gang. Læg mærke til, at de begge to er typen coffee components, så de begge to kan blive decorated yderligere, hvis vi har lyst til det. Yes. Så som konklusion, så er det et rigtig smart redskab til nogle specifikke problemer med nogle begrænsninger. Det er absolut ikke altid, det vil være den nemmeste måde at udbygge funktionalitet på. Tit og ofte vil det måske være nemmere bare at tilføje en ekstra klasse og måske lave lidt om i grundklassen og også bygge videre på den. Men i nogle situationer, så kan det gøre nemmere. For eksempel hvis du skal have flere klasser, der har forskellige funktionalitet, men samme grundfunktionalitet, så kan du dekorere dine grundklasser på forskellige måder, forskellige steder i systemet. Men ja, tak.